vil jeg have med, og så finder man lige en squeezer her, ikke også? Så tager man simpelthen sådan her. Rigtig pølseagtigt. Og så det. Jeg skal faktisk ud over den kommende herud, eller jeg ved ikke, altså. Skal jeg have kørt en gang med kluden her? Ja. Du skal sgu ikke være generet. Det skal man ikke. Og så skal man... Ja, har du den gode klud? Yes, jeg kommer nu. Det er så det her.